Oh, shit. Ja, kære alle sammen, hjertelig tillykke med den nye skole, og jeg og så tre elever fra de tre skoler, der udgør den nye skole, vi vil gerne starte det nye byggeri her, således at vi kan få samlet overbygningerne fra Søndermarkskolen og Midtbyskolen herude. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få lidt hul her. Oh my god! Oh yeah! Fald! Ja, det er flot. Velkommen til alle vores gæster, også dem fra Søndermarkskolen og Vindbyskolen. Og så kan vi glæde os over, at vi skal til i gang med at bygge nu. Jeg kan huske, for 2,5 år siden, der stod vi faktisk her og indviede den nye skole. Og jeg tror nok, at jeg kom til at sige, at jeg troede, at vi skulle til at bygge ud igen, inden det var gået ret mange år. Så det er der i hvert fald kommet til at holde stik, så det er dejligt. Men velkommen til dig, Peter. Tak. Skal alle høre det, kan de. Og tusind tak, fordi vi må komme her i dag. Og tak for invitationen. Og det er rigtig dejligt at se så mange, der har lyst til at være med til at fejre det her. Det første spadestik til den nye skole. For det er jo et spændende og et rigtig afgørende øjeblik for den nye skole her i vores midtby, at vi i dag sætter spaden i jorden til udvidelsen af faciliteter for jer, der skal gå i 7. til 9. klasse. I de kommende måneder så vil hele det byggeri og visionen for den nye skoles overbygning her kunne ses i form af en fantastisk ny bygning for de tre årgange. Vi vil skabe et rigtig spændende miljø for jer til et ungdomsmiljø, som appellerer til en anderledes skoledag og andre måder at lære på. Fleksible og lyse lokaler, som I har her. Gode faciliteter til holddeling, projektarbejde og nye faglokaler.